apocalypse. Halløj, så velkommen tilbage til kanalen. Det er Tessan 1400 med noget mere Fortnite. Og vi er i gang med at tage nogle uge 2 challenges. Og kan jeg lige klare den sidste uge 1 challenges, jamen, så kan jeg jo blive rigtig glad. Men en af dem, der er, jamen nu spiller jeg så Disco Domination. Det vil sige, at vi har jo den her ø her, der er delt op i to. Plus alle de her dansemodder, eller hvad man nu kalder det. Dansestadier, dansesteder, de dukker op. Men jeg har en mission. Og missionen er simpelthen at jeg skal lande med Podre Peak, er der vist nok. Ja. Stadie 3 ud af 5. Land at Podre Peak. Og derfra kan jeg prøve at se, om jeg kan kæmpe mig vej tilbage til kortet. Og kampen. Og jeg har taget piraten her, og det jeg kalder ham Sortskæg. Jeg kan lige så bare kalde ham Sortskæg, det er meget nemmere. Og hvad kan man sige, vi søger hævn. Bare generelt. Jeg ser, der var sådan også en anden af mine kammerater, der også skal have Land of Polar Peak. Bum, det er done. Så har vi gjort det. Bum, der er en, der blev skudt efter. Min pumpe også. Lad os se. Gå rundt hen. Der er noget ved. Ja, det er lidt svært at finde ud af, hvor fileren han gemmer sig henne. Sprængstof. Fantastisk. Ja. Jeg lige prøve at se, kan jeg kaste den så langt over? Det kan jeg godt. Ej, det gik ikke. Det havde jeg godt forsøg. Ja, så fik vi den klaret. Hvad er det så? Smell noget salty springs, haunted hills. Ja, okay. Det er jo en semi-umulig opgave, de har sat ind på, synes jeg. Der er pænt langt over til the salty springs herfra, men lad os da prøve. Ikke just de helt bedste våben, men lad os da bare give et forsøg. Lad os se, om vi godt kan få noget. Ud den her. Supply drop. Hallo, hvad er den? Search. Og så er man ready to go. Det var da mærkeligt. Vi skal have lige rokeret lidt rundt her, så ja, den tager du bare, jeg er lige klar. Ja,
skal nok nå at få bullshit, som der. Wow. Nå, han bliver skudt på, eller hvad? Han kigger. Sådan, ja. Åh, så kæmper vi os meget heroppe, og vi skal dæme godt nok. Til at skynde os lidt. Hvis vi bare skal prøve at se, om vi kan få nogle kills i Salted Springs. Wow. Den kunne jeg godt mærke. Den kunne jeg skam godt mærke. Det vil jeg ikke lyve om. Ej, for søren der også. Og vi skal derover. Jeg vil bare derover. Jeg havde alle mulighederne for det. Og jeg fejlede. Hvor skal vi gå ned den der? Går godt. Det var da godt nok, de shields, det er lige blevet nerfed, synes jeg, at spille der. Hold da, Magnus. Der er langt nu, vil jeg sige. Det er ikke umuligt. Det kan lade sig gøre. Det skal lade sig gøre. Man skal have 3. Og bare afsted. Og så er der en, der har bygget noget der. Se. No! Der bliver jeg snippet, mand. Snippet, siger jeg. Snippet fra meget kort afstand. Det går ikke.
der er noget bygget der. Jeg tror, jeg er tæt nok til, men... Man anser det som værende i Salter Springs. Det var det. Hvor søren der også. Nu må jeg hellere bygge en mur her. Det var da meget godt. Det var ikke så dårligt. Det var da ikke så dårligt. Så man skal bare holde sig ind for bygrænsen. Aha! Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at jeg ikke kan. Nej! Nej! Langt ned til... Den saltede springer. Stadig den der jump pack, den er meget god. Godt for et kill. Det er det jo. Godt se ham. Han er der. Han er der ikke bygget andet i hvert fald. Brugte han lige The Force med at kaste den der lige hoved på mig igen, eller hvad? Jeg tror, det er nok lige, han gjorde. Ja, lidt urealistisk. Der er sket et eller andet med det spil, at det er blevet dårligere og sådan noget. Skudt drab, det synes jeg. Ja, ja. Men jeg tager sådan nogle gange, hvor jeg lige fiser lidt tilbage i Fortnite og frem i Apex, hvis man kan sige på den måde. Og en gang med os som Nordica, det har vi jo stadigvæk, vi har stadigvæk vores eventyr, efter vi har været nede ved lavazonen, vi skal have færdiggjort selvfølgelig. Men det er nogle videoer, der kommer senere. Vi tager lige en runde mere her i Disco Domination. Og prøv at se, om I ikke godt kan få nogle flere kæder. Nu kan jeg se, at nu skal jeg lande snop i shorts. Jeg ved ikke, om det giver nogen mening, om jeg skal det. Det skal jeg så. Hvad er det?
lang loading-tid, der er lige i øjeblikket, men det går nok. Og den der. Ja, nu står vink til hinanden. Yes. Hvad var den sagde? Var det snop i shorts? Og derovre? Jamen jeg tager da bare sådan en god omgang bag fjendens linje igen her. Skal det ikke være det? Okay, det er den vej, vi skal. Ja. I am the boss. 08 checked out already. No, det var skidt. Se om der er noget spændende, eller om der er nogle fjender, eller hvad der er. Jeg er ligesom, jeg er den eneste, der er. Godt så. Der er en kiste. Så vi kommer ny. Jeg har først lagt mærke til det nu, at de har valgt at komme med en ny grafik. Ja, der er motion. Ja, motion. Har vi. Hold op. Det siger vi det ikke nej til, jo. Skål, skiv. Nå, vi skal have det derfra. Sådan der. Der er sgu også noget ovenpå, tror jeg. Ammunition. Ammunition. Jeg har altid brug for ammunition. Det er ikke for nok af det.
What the fuck, man? Der er så pænt langt. Nu skal der bygges. Der er bare, der nu kan bygges. Jeg tror ikke, jeg lover det, drenge. Det skal ikke godt nok være heldig der. Det var også mere held, end det var forstanden af der. Og hvad kan jeg se derop? Der er det en, der har lagt en gær til farmen. Okay, man hælder sådan en ting over sig selv, og så er der klask på. Og så bandage på. Okay. Jamen altså. Det er ikke bare var sejt, så var det ikke sejt. Eller, ja, det ved jeg ikke. Det var det nok. Det var ret godt gået. Så den tager jeg op pænt langt væk fra. Double yikes. Han skulle have sin hævn. Det går han ikke lige. Ja, respawn nu, ja. Går jeg tjept.
præcis. Voldsom skud engang. Fælder lige et par træer. Helt rigtigt, det giver noget af det her. Jamen, jeg håber, I nød videoen, selvom der ikke skete det helt vildt i det, men jeg er jo bare på jagt efter at få klaret de her challenges, der nu er i uge 2, så jo, vil vi dele, like, subscribe, smid en kommentar i kommentarfeltet nede, tryk på klokken, så er I sikre på, at I ved, hvornår der kommer nye videoer på kanalen, så vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt. Zombie apocalypse.